Nå, jeg må hellere lige få bestilt noget medicin. Velkommen til lægen. Du er nummer 10 i køen. Jeg elsker bare deres ventemusik. 10 minutter senere. Ja, hej. Er jeg igennem? Nå, ja, hej. Det er Sara Flarup. Jeg skal bare lige hurtigt have bestilt noget medicin. Ja. Mit CPR-nummer, ja. Det er bla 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 bla. Ja. Nej, bla bla til sidst. Ja, lige præcis. Jamen, jeg skal have noget Seroquel i hvert fald. Du ved, det er for nyt navn. Det hedder Ketapin. Ja, det lyder rigtigt. Prolong. Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Altså jo, det kan vi godt sige. Så det er fint. Bare send det afsted. Ja, bare send det afsted. Hvornår tror du, jeg kan få det så? Når lægen skal lige tjekke det. Så en gang senere, måske i morgen. Ja. Okay. Ja, du må, vent. Du skal lige blive hængende lidt nu, fordi der er 5 andre præparater, jeg også lige skal have med. Om jeg ved, jeg kan bestille medicin fra nettet af.